Vi står på Gammel Strand nummer 28 hos Louis Poulsen. Louis Poulsen sad tidligere nede i Nyhavn, og de blev så flyttet hertil på grund af pladsmangel og ordentlige forhold. Ejendommen her er fra omkring slutningen af 20'erne, og en atypisk ejendom i det her miljø hernede er fredede ejendomme hele rækken hen, og en af de få ejendomme, man har kunnet lave indgreb på. Ved ombygningen her havde vi et problem første omgang med hævede gulve, sænkede lofter og så forfærdeligt ud, dårlig belysning. Og det, der er rigtig skønt ved sådan en ombygning, for som mig som arkitekt, det er, at man kan få lov at skære det til. Og det betød, at vi skar brugsareal ud i forskellige etager, og så havde man mulighed for at skabe lys. Og det, der var hele essensen af den her ombygning, og gør, at det er meget behageligt at være her, det er, at vi kunne skære nogle huller op og ud til en tagterrasse, som ligger i forbindelse med kantinen, og så lave det her atrium, som sørger for, at det vælter lys ned på etagen, som giver mulighed for, at man har siddet arbejdspladser langt ind i rummet.